Hej. Smilla, får danske forældre generelt lidt for meget skæld ud? Ja, jeg synes i hvert fald, at tonen er enormt hård. Og så kan man jo så snakke om, hvad så skal ud. Og det kan vi diskutere i lang tid. Men tonen er hård, og der bliver hele tiden snakket om, hvad det er, at forældre i dag gør forkert. Og der er hele tiden fokus på alt det, der går galt. Så ja, og det er jo det, der er kendetegn ved at have en hård tone og skælde ud. Ja, det må man sige. Hvad er det særligt for emner, der kommer op i forbindelse med for eksempel børneopdragelse? Det er mange. Altså, det er, at vi ikke holder ferie med vores børn. Vi tager fridage uden at være sammen med vores børn. Vi køler dem. Vi gør alt for meget med dem. Og samtidig så er vi alt for lidt sammen med dem, og vi er for fraværende, og vi er for selvoptaget. Vi har gang i for meget selv, og vi kan ikke sige nej. Vi kan ikke tage lederskabet på os. Der er rigtig mange emner om alt det, vi gør forkert. Hvem er det særligt, der kaster den her kritik i hovedet på forældrene? Er det eksperter, eller er det helt almindelige danskere, der bare forholder sig til emnet? Jamen, man kan sige, det er jo sådan blevet lidt mere bredt, fordi det er både eksperter, men man kan sige, at tonen har smittet af på forældrene mellem hinanden, så der er også kommet en hård tone, også blandt os forældre i forhold til hinanden, og rummeligheden i forhold til at vælge forskelligheder og gøre noget forskelligt i forældrerollen. Så det er sådan egentlig ret bredt, at den tone, den er blevet ret hård. Så hvad bør vi gøre i stedet for? Bør vi simpelthen bare sige, at vi lader det her hvile? Det må være op til den enkelte forældre, hvordan de opdrager deres børn, eller hvordan de, hvad kan man sige, omgås deres børn, mens de er små? Nej, det synes jeg overhovedet ikke. Jeg synes ikke, at det behøver, at det behøver at være, at vi så ikke kan have oplysninger, vi ikke kan have debatter, vi ikke kan have information og alt muligt. Men det er mere måden, vi gør det på, og det er mere, om det er et spørgsmål om vi har brug for at informere om noget viden, eller det er et spørgsmål, om vi vil være med til at skabe noget forandring. Og jeg er helt klart fortaler for, at vi som eksperter skal hjælpe med at skabe forandring, mere end at det er vigtigt, at vi råber op omkring vores egen viden. Så det handler simpelthen om tonen, om det her med at holde med at pege fingre? Ja, helt klart. Hvor er det godt. Ved du hvad, det er hermed givet videre. Smilla, tusind tak, fordi du har tid til at tale med mig. Tak skal du have, og i lige måde.